Se, disse gamle vidunderlige plader fandt jeg på loftet over hestestallen. Apparatet fandt jeg i Tyskland, Nürnberg. Min yndlingsplade, den ligger altid øverst. Den begynder vi med. Du med dine orkideer. Det var bare en tak for valfangeren. Har du noget tøj med til mig? Ja. Og jeg har også taget nogle lærebøger med til dig. Det var pænt, ja. Kan du ikke sætte ned til mig med det? Jo. Hvor bor du? Derovre. Du skal bare ind. Der er noget i vejen med lyset. Lige ud og så til højre. Hvornår skal jeg til højre? Det finder du ud af. Fint. Du gør ikke noget, det bliver sent, jeg mener, hvis du ligger og sover. Sover? Ja. Madrassen er som beton, og der er hundevalp i dynen. Jo, men det er jo ikke altid, man rammer sådan en val. Nej, jeg kan tænke mig en gang imellem, så er det narval. Ja. Er det rigtigt, at mandagen, så fanger I blåvaler? Skal vi gå en tur i party? God idé. Det var herr Søgaard, jeg talte til. Jeg skal heller ikke noget imod det. Kom. Skal I høre den næste?